Hun skifter hurtigt. Bettina Christensens budget er på omtrent 300.000 kroner, og hun tør sagtens stadig godt tro på en særlig skøn. Jeg glæder mig for eksempel meget til at tage noget af det her med fagerne, fordi det tror jeg ikke rigtig meget på. Turen går videre til messen i Øksnehallen. Fej bro, det er hvor de ligger hen. Jeg skal også her er masser af tid, og det synes jeg, jeg er godt rustet til. Tak for i dag, det var hyggeligt. For at komme klæder til livs har et enigt sportsudvalg besluttet at bygge et skøjdæk på Hilehegn ved Skilborgparken, og er 100 meter med.